Hej til YouTube. For fanden! Mit pis gider ikke. Jamen for fanden, det gider ikke du det her. Og sådan. Altså jeg kan ikke mit piste. Det gider ikke du, det gider jeg kom rigtig langt. Jeg var lige ved at slå highscoren, Pau. Hvad var det, hvad er highscoren? Det er langt væk. Jeg hedder min mor, hvis du skal vide det. Okay, slap af, Pau. Det er jo godt, Flappy Bird, det er jo blevet lavet til afslapning. Hvad fanden kan det her være afslapning? Hemmeligheden bag Flappy Bird, det er fucking slap af. Det er jo fysisk umuligt, man. Oh my fucking god! Hvad hedder du? Han hopper jo så fucking højt, min mor hedder jeg. Han hopper jo så fucking højt. Du kunne godt se mig, ikke? Jeg ved ikke, hvad du hedder. Hvad Hyperfreak? Jeg kommer lige om lidt. Jeg dør hele tiden ved den første. Jeg kan se dig. Du døde på den jeg dør hele tiden ved den første. Det min mor havde en fucking fisse i min fucking røv. Er det ikke bare et sjovt spil? Altså jeg forstår ikke, hvordan det skal fungere. På computer. Det er jo fucking klamt i min røv, min fucking fisse loppe i min fucking... Pas på alle ordene. Jeg er sgu ligeglad, mand. Nogle YouTube-kræfter må bare slette min kanal! Der er en, der hedder Minoko. Jeg hedder min mor. Jeg er nået til den der, hvor der er 41 døde. Altså nummer 3 er pipe eller et eller andet. Jeg kan ikke finde ud af det her pis. Jeg er nået til nummer 2 pipe. Jeg kom ikke. Hey Pau, vi er lige det samme sted. Vi døde på det samme. Hyperfreak, vi døde lige på det samme sted, vi var den samme figur og stille. Jeg er lige bagved dig, vi døde på igen på samme tidspunkt. Du kan godt se mig, ikke? Ja. Jeg kan ikke koncentrere mig. Ej, for fanden, mand. Ej, Pau. Jeg dør altid ved den anden, det er helt vildt irriterende. Det gør jeg da også. For fanden, jeg overvejer bare at spille der på min iPad, jeg har jo redownloadet det. Så ved du godt, hvis du har downloadet Flappy Bird en gang, så sletter, så kan du bare redownloade det alle de gange du vil. Ja. Hvorfor kan jeg så hoppe for højt? Jeg dør ved den første igen hele tiden, men jeg gider ikke der pisse, mand. Jeg hopper videre. Jeg er nået til den 4. 5. Nej, jeg døde her. Nej! Jeg er nået til den, hvor der er 2 def. Eller 18 def og 2%. Pau, jeg kan se dig. Jeg er nået til den 5. Jeg kan se dig, du dør nu. Jeg ved ikke, jeg kunne se min high score. Og et personal high score, det er 19. Min er 34. Jeg er ikke ud af det her pis. Jeg kommer ikke til at hoppe for højt. Kan du godt se mig? Jeg kan bare stille mig hele tiden. Kan du se mig? Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jeg ligger ved nummer 2. Jeg er død. Kan du se ved Hyperfreak? Nej. Silas, jeg kan ikke koncentrere mig. Når jeg kigger om dig, og så både spille spillet. Det er det, der er svært. Det er bare så du ved, hvor jeg er. Men jeg kan jo ikke finde ud af, men så bare se, hvor du er henne, fordi det er fucking svært for mig. Så jeg sidder her og prøver at kigge på min egen skærm, og der er alle de fucking små lortfugle, som bliver ved med at forvirre mig. Det er så svært, fordi så kommer jeg til at kigge på dem, og så forestiller mig, at jeg er den, de fucking små svin, så bare hold da kæft. Pau, du kan godt se, der ligger en fugl ved nummer 2, ikke? Ja, jeg er lige så... Det er mig, der ligger der. Nå, hold da. Kan du godt? Weep, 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 weep. Du har bare lavet en god... Er det der hopper der? Nej, det er mig, der stadig ligger på to. Jeg kan ikke læse, hvilken pipe jeg er nået til. Det der irriterende. Jeg kan ikke se, hvad jeg er nået til. Okay, nummer 17. Jeg er nået til nummer 17 pipe. Ja. Nej, det er bare, hvor mange gange jeg fucking babber. Fucking lort, mand. Jeg kan ikke engang se, hvor mange pipes jeg når igennem. Det er det, der irriterer mig.
Jeg kan bare se, hvor mange fucking gange jeg bare fucking fapper i min fucking røvhul, din lille djævler. Din djup lille fucking djævler. Min mor vil lukke op, fiser. Hvorfor dør jeg hele tiden den første? Hvorfor så fucking høj? Din lille pik i min fucking fister. I mit røvhul, i min mor, i min hvad? Jamen så hedder jeg noget. Prøv at se ved pipe 2. Pipe 2. Hvad hedder det? Prøv at du godt klar, at der er så mange der dør, at jeg kan se det. Jeg hedder har en stor pik. LOL. Kan du godt se mig? Nej, fordi prøv at sige, at du bruger at koncentrere mig om at fucking fat. Så jeg kan ikke fucking se swag. Der er en, der hedder fucking swag. Jeg har en stor pik. Hvor er du? Jeg kan se, at du døde der. Pau, når du dør, så skal du ikke trykke enter, okay? Jeg mener mellemrum. Hvis jeg trykker mellemrum, hvis jeg trykker mellemrum, så ødelægger jeg videoen. Altså, du skal... Altså, hvor trykker du henne? Lille pilsasterne, for jeg kan ikke trykke nedad, fordi at hvis jeg trykker på space, så ødelægger det hele videoen, så rører den nedad. Okay. Ja, men prøv at stoppe med at trykke på museknappen, når du er nået til nummer 2. Ja, du er til nummer 2. Okay, jamen du skal ikke trykke igen, når det gør jeg jo ligesom ikke! Hej! Hvor er du? Jeg ligger stille, fordi jeg ikke trykker på noget. Jeg kan ikke se dig. Har en stor pik, der var du. Fuck, hvor grineren. Jeg kalder mig snart for mors fisse. Jeg går op og kalder mig for mors fisse. Jeg går op og kalder mig for mors fisse. Nu hedder jeg mors fisse. Hvad hedder du? Altså, der er en eller anden her, der hedder Putty-type. Jeg døde ved den første. Hvad hedder du? Sig nu bare, hvad du hedder. Jeg ligger ned. Jeg kan ikke se, hvad du hedder. Jeg døde ved den første pipe. Jeg døde ved den første pipe. Jeg ligger ned mellem 2 og 1. Mega et eller andet. Jeg kan ikke se dig. Jeg ligger i midten af 2 og 1. Det kan jeg ikke se. Mega Barbs. Er det det, du hedder? Nej. Pau er Heinz Fischer. Nå der! Jeg kunne se, at du spammer bare rundt derovre, din fucking lort. Så du skal bare få. Prøv at se, hvad jeg hedder. Jeg dør ved den første pipe. Kan du se, hvad jeg hedder? Nej, fordi du dør ved den første pipe. Så dør jeg ved den tredje. Jeg dør ved den anden. Så hvad okay, så... Nej, hvad hedder du? Silas Bøsselort. Hold nu op, du har kun skrevet B. Nej, jeg har skrevet Silas Bøsselort. Der står Silas Bø. Nej, det gør jeg. Silas Bøsselort. Lad jeg gå ind og ændre en gang til. Nu er jeg Silas Bøsselort. Du vil prøve at tjekke videoen, babe, så jeg kan også straks, du får lov at se det. Jeg døde ved den tredje pipe, for fanden. Nej! For fanden. Det er alle de fucking små fap-idioter, der bliver ved med at fucking fap, hvis du mig, så jeg kan fucking fap. 1. 2. Pau. Ja. Og du er ved mellem... 4. Jeg døde ved pipe 4. Okay, jeg ligger mellem 1 og 2. Prøv at kigge der. Der står bare PewDiePie. PewDiePie. Jeg skriver det på Skype. Jeg kan bare sige det. Jeg gider ikke alt, der skriver noget. PewDiePie penis. Det kunne jeg godt se, Silas. Jeg var bare i gang med at få PewDiePie as a gay bitch, idiot, motherfucker shit. I hate PewDiePie so much that I wanna fucking